Kunne du tænke dig noget super fedt merchandise? Vi har t-shirts, hoodies, plakater og nu også en bønnebamse. Køb det før din nabo på covetis.dk. Hvad så det allesammen? Det er Covetis her, og velkommen tilbage til en ny video på min kanal. I dag så spiller vi noget mere Roblox, og som I måske kan se, så har vi Katrine med i Adopt Me. Og drenge og piger, hvis I er nye på kanalen, så håber jeg selvfølgelig, at I subscriber. Og hvis I kunne tænke jer så mere, så håber jeg selvfølgelig også, at I smider videoen et like. I kan måske regne ud fra både titel og det, vi laver lige nu. Det er, at vi skal lave en Egg Challenge, hvor det er, vi skal åbne 5 af de nye Mythic Eggs og forhåbentlig få et eller andet godt. Vinderne hver runde vinder pettet, som modstanderen har fået. Så hvis jeg får en Legendary og Katrine får en Ultra Rare, så vinder jeg. Så får jeg Ultra Rare'en af Katrine. Og vi åbner 5 æg. Den samlede vinder vinder ikke rigtig andet end de bedste pets. Ja, vinder taberens pets. Yes. Men dreng og piger, det her, det skal nok gå hen og blive rigtig, rigtig godt. Vi skal åbne 5 æg, så jeg har fundet dem her frem. Vi har forresten også lavet en tilsvarende video over på Katrines kanal, så hvis I ikke har set den, så kan I se den både før eller efter. Det tror jeg ikke rigtig gør den store forskel. Men, Katrine, er du, ja, er du klar til at åbne vores aller første æg? Jeg er klar til at åbne vores aller første æg. Okay, så mange aller var der altså heller ikke. Men er du klar? Ja. 3. 2. 1. 1. Nu. Nu. Er du klar? Ja. Kom så. Woo. Legendary. Oh, jeg fik en Sasquatch. Nej, jeg mistede min Sasquatch. Nej. Det er ikke okay. Det er mit yndlingspet i de her nye æg. Jeg synes altid, du kan lide dem, der er sådan rigtig uldne og rare. Ligesom Woolly Mammoth. Okay. Du skal lige se noget bagefter, som du måske har set før. Men det er altså noget, man virkelig ikke kan stå for. Mhm. Altså, det er som i... Nu er, hvor er du nuttet? Okay. Og, altså, fordi jeg har... Jeg vil gerne blankt erkende. Jeg har en, som... Altså, det er det eneste pet, jeg faktisk har favoritiseret. Og prøv at se den, altså. Prøv at se, når man løber rundt på den. Den er bare... Den er cute. Og så prøv at se, når den spiser. Er du klar? Ja. Eller drikker. Så ligger den så bare der. Det minder lidt om en koala, gør det ikke? Nej. Og prøv at se, den måske et dovendyr. Men når den sover, så sidder den sådan rigtig fint. Men når den er i bad, så sidder den og plasker med vandet. Nej, er det er det sødeste. Er vi enige om, den er fed? Nå. No. Okay, den er måske lidt mærkelig, når man bærer den. Så har man sådan lidt en rygsæk på eller et eller andet. Men altså, ja, den er bare dejlig. Og så prøv at se, den fine hat, den har fået på. Ej, det sødeste, det er, når den er i bad og plasker med vandet. Jamen, er vi enige? Altså, man kan ikke andet end at holde af den. Nå, jeg tager en ud, bare for den kan plaske i vand. Ja, jeg tager et æg ud, der mangler et behov. Så imens... Så, okay. Altså, jeg synes, det er så hyggeligt. Hvorfor sidder du ikke og plasker i vandet? Hvad gør de andre? Jeg ved det ikke. Men den er tørstig, så jeg er faktisk klar til at klikke et æg. Ja. Okay, jeg skal lige se, hvad en Mirahorse gør. Ikke noget. Altså, det er bare ikke det samme jo. Altså, en Sasquatch er bare... Okay, så skal du lige flexe dit guldhorn, eller hvad? Sidder bare og laver ingenting. Okay, Katrine, jeg sætter min til at drikke nu, så du tager det æg ud. Gør dig klar til at klikke det. Så, yes, min er i gang med at drikke, og lige så snart den er færdig med at være... Jeg timer det. 3. Nu. Kom så. Go. Ja. Yeah. Legendary. Legendary. Nej, jeg fik en Sassy. Jeg fik en mirror. Er det så... Den lige. Jeg beholder min Sasquatch. Var det vigtigt? Hvordan ser en Sasquatch egentlig ud, når man får en neon? Okay, den er mærkelig. Men det skal jeg lige se. Den er mærkelig. Det er ret sødt. Og i Mega, der er den altså også ret cool. Så det kan faktisk godt være, det er en af dem, jeg godt kunne tænke mig. Men et eller andet sted, så er jeg rigtig vild med den normale, faktisk. Men det er fint. Jeg har 2. Endelig fik jeg min anden Sasquatch, som jeg får lov at beholde. Og den står stadig 1-0 til dig, ikke? Fik jeg noget? Hvad fik jeg til at stemme med? Du fik min Sasquatch lige før. Jo. Behøver du at tvælge? Hvad var det lige? Du fik min Sasquatch! Ja. Du fik min Sasquatch! Okay. Sasquatch. Er du klar? Allerede? Jamen altså, Katrine, du skal tænke på én ting, ikke? Ja. Der er også kommet nye gaver. Nå. Og fik du forresten set den hat, min Sasquatch havde på? Ja. Den er ret cool. Den er ny. Det er den legendary, man kan få her. Jeg kan ikke finde dig. Jeg er ude ved gaverne. Wait, what? Det er en legendary gave.
Vent, er det? Eller du kan kun få den i gaver, og den er legendary. Og ej, vent, er det en hat, man får? Ja, til Peter, prøv at se det, og så får den sådan en plante på. Sådan en har jeg fået, og jeg er simpelthen så glad, fordi jeg har det værste held, når det kommer til at åbne gaver, og jeg var faktisk så heldig at få en. Ærligt? Jeg vil sige, det er også lidt bad luck, fordi det er den kedeligste gave, legendary, jeg nogensinde har set. Katrine, når jeg så fortæller dig, at jeg kun åbnede tre af de her small gifts for at få den, så synes jeg ikke, det er bad luck. Jeg åbnede så også nogle af de andre og fik ingenting, men jeg fik den på en af de små gaver. Og jeg er faktisk men rigtig glad for den, for jeg synes virkelig, altså den klæder Hagrid rigtig meget. Det er lidt som om, når man kigger, så går hans hjerne op igennem potten, og så stikker den ud op i toppen. Altså det er jo smukt. Ja, der er vi måske lidt forskellige. Ja, vi er meget forskellige. Jeg er lidt mere sådan uimponeret. Wow. Okay, det synes jeg ikke er okay. Men er du så imponeret over, at vi nu skal åbne vores tredje æg? Jeg er meget imponeret. Okay, er du klar? Og jeg fører stadig, så. Ja, den står 1-0. Rolig nu, mester. Rolig nu. Det skal nok gå. Jeg er klar. 3, 3, 2, 2, 1, 1. Nu. Go, gadget. Go, gadget. Okay, Sasquatch! Mirhos! Jeg ved godt, jeg ikke skal juble over uafgjort, men jeg var bare Sasquatch! Sassy. Det er jeg virkelig glad for. Nu har jeg to af dem her. Normalt også har jeg stadig Hagrid, så jeg er oppe på tre. Så jeg mangler faktisk kun en enkelt mere for at kunne træne dem op til at lave en nieren. Jeg har to Sasquatch og tre af de der Mirhors og to Hydra. Jeg vil gerne have noget nyt. Jeg har fem Mirhors, så ja. Men jeg tror faktisk ikke, at jeg vil træne min Hagrid op, hvis jeg skal være helt ærlig, og lave den om til nieren. Så jeg tror bare, jeg vil lave en almindelig en om til nieren, og så beholde min... Eller ikke en almindelig, men altså en, der uden rider, ikke hedder Hagrid og sådan noget der, og så lave dem om til en... Ved du, hvad mit dream petty mythic egg er? Phoenix? Neon Phoenix! Ja, den er altså også ret fed. Jeg ved den ikke, om I har set cool. Det, dreng og piger. Lad os lige prøve at tage et kig på en Phoenix, når det er, man får dem. Prøv lige at se den her i neon, så bliver den bare blå. Og mega neon, der bliver den... Den er ikke lige så fed faktisk, fordi der er ikke sådan... De der blå nuancer forsvinder lidt. Altså, så bliver den bare helt ensfarvet. Der er ikke sådan forskellige farver. Den er mega fed. Den er mega fed i neon, så det er altså helt afgjort også en, jeg godt kunne tænke mig at prøve at arbejde mig hen imod. Men indtil videre, kan man sige, så har jeg ikke rigtig fået hverken en Phoenix eller... Ja, så der er ligesom lidt lang vej nu. Så det... Det, man har lov at drømme jo. Ja, vi drømmer også. Men drenge og piger, en ting jeg også kunne drømme om, det er, at I lige smider videoen et like, hvis I godt kunne tænke jer at se enten en trade challenge, eller muligvis en egg challenge mere, eller nogle andre videoer. Smid det hjertens gerne som et forslag ned i kommentarfeltet. Men, Katrine, er du klar? Den står 1-0 fortsat. Vi har åbnet tre æg, der har kun været to uafgjorte. Vi har åbnet fire æg. Har vi åbnet fire æg? Ja. Nej, det har vi ikke. Jo. Nej, det har vi ikke. Nej, men vi har åbnet tre. Ja, vi har åbnet tre. Ja. Ja, den står stadig 1-0, og vi har haft to uafgjort, så det giver 3, hvis du... Det er faktisk rigtig god stats. Det er også rigtig god matematik lige at kunne tælle til 4. Men er du klar, Katrine? 3! 3! 2! 3! 5! 3! Jeg har trykket. Okay. Kom så! Hvad er det? Det er en Wyvern. Den er ikke så... Den er rare, eller ultra rare. Men jeg blev lige lidt glad, men Katrine, jeg ikke, det. Nu er det jo sådan, jeg faktisk har haft matematik i rigtig mange år. Jeg har vundet. Ja, det var ligesom det, jeg kunne konkludere. Du har ligesom allerede vundet, og vi mangler stadig et æg. Og det er jo så der, jeg føler lidt, at det vil være en rigtig dårlig idé, at jeg åbner det, og så får et eller andet sådan godt, men du får noget, der er bedre. Ved du hvad, jeg kunne faktisk godt tænke mig en legendary alligevel, så det er jo egentlig lige meget. Det er altid godt at åbne et æg. Jeg troede lige, jeg havde fået en Phoenix. Jeg vidste, at der var sådan men en jeg her. Kan så afsløre, en Phoenix er ikke grøn. Nej, det var også lidt det, der gav det væk. men hvordan vil du udtale det der? Fordi jeg har virkelig svært ved at udtale. Wyvern? Wyvern. Ja. Wyvern. Hvad siger du? Wyvern. Wyvern. Jeg kan ikke. Ej, prøv at se, hvordan jeg kan bare kramme den. Ej, det er meget sødt. Haps. Det er sådan en omvendt skole... Nej, det er overhovedet ikke en skoletask. Jeg kan bare krammer. Den er mega cute. Prøv lige at se, når jeg krammer mit æg. Hvor er det nu? Altså, har du sådan en af dem her? Ja. Skal vi ikke lige prøve at se, hvordan de bader? Jeg har tre. Det her er faktisk Cornelius. Jeg har navngivet min ene Cornelius, fordi at jeg synes, Cornelius var et rigtig fedt navn. Jeg havde mit æg, og så klikkede jeg det, og jeg var sådan, den skal hedde Cornelius, og så klikkede den, og så fik jeg den her. Cornelius. Dem bader kedeligt. Not worth. Hvordan spiser du, min ven? Hvordan spiser? Den ligger bare... Ja, de er ikke det mest spændende. Nej. Okay, når den sover, så ser den lidt spøjset. Hvad med dig, Karin?
Kirin. Kajen? Kajen. Ej, Kajsovs. De er så kedelige, alle undtagen den der Sasquatch. Jamen, er vi enige? Og det er derfor, jeg har kastet min kærlighed på Sassy, eller Hagrid. Den er så grim, den her. Volper tænker, prøv at se, når den bevæger sig, så har den sådan små vinger, der stikker ud og sådan noget. Please sige, den var lidt nuttet. Nej. Nej, det er den faktisk overhovedet ikke. Ej, den er grim. Hvordan ser den ud, når den sover? Oh. Kom så, Volper. Volper. Volper tænker. Oh. Det er mit æg. Tak. Ej, den ligger bare helt død. Ej, den er ikke fin. Nå, Katrine, det er sidste og afgørende. Okay, det er faktisk overhovedet ikke afgørende. Det er sidste æg. Jeg har bare sådan lidt et spørgsmål. Hvad er dit spørgsmål? Hvor mange pets er der? Fordi jeg fik lige viben, og den har jeg ikke set før. Og nu har jeg åbnet snart 10 æg. Der er mange. Der er 800 forskellige. Nej, det er der ikke. Jeg ved faktisk ikke, hvor mange der er. Hvad for nogen har du? Dem alle sammen undtagen Phoenix. Så jeg har en Volpertinger. Ja. Så har jeg... Der er en Kirin. Der er kun en Kirin, tror jeg. Ja. Yeah. Så er der en Mirhorse og yeah. Sasquatch. Ja. Yeah. Og det er dem, der er der. Så er der en Wyvern og en Hydra. Ja. Yeah. Og så er der en Phoenix og en Goldhorn. Så jeg har alt undtagen en Phoenix. Ja. Er det jeg skal have en Phoenix. Ja, det var dejligt, når du får en Phoenix, altså. Det bliver så lækkert. Jeg har et æg, jeg må ikke med. Jeg har smidt mit æg til vask, fordi det lugter. Det kommer til at tage lidt lang tid. Åh, den skal også i skål. Jeg tænker altså stadig, at jeg godt kunne tænke mig det, fordi nu har jeg brugt 1 million bucks på at købe en masse æg til den her video. Og så tænker jeg lige, at vi kan lige tjene en brøkdel af dem hjem, vil jeg tage i skål. Ved du hvad? Så sætter jeg mig lige og ser tv på dit tv. Nej, du skal da med i skole. Dit æg skal da også i skole. Nej, det er okay. Nej, Katrine. Nej, mit æg bliver hjemmeskolet. Men derfor kan den jo stadig godt lige dukke op. Fordi, ja, men den kan også godt lige se tv. Jamen, vi skal jo klikke ægget herovre, ligesom. Nej, den mangler meget din jo. Nej, jeg klikker den ikke på den måde. Den skal bare lige have de her skolepenge. Nå. Ja. Jeg klikker den stadig på den utraditionelle måde, ved jeg ligesom at tage en... Jeg tænker, ja, det gider jeg ikke lige vente på. Nej, det kan jeg ikke forstå. Men prøv at se, altså, så er den også lige samtidig sulten. Altså, man kan lige så godt udnytte det, og så lige få det fuld valuta for pengene, ikke? Altså. Selvfølgelig. Ja. Jeg er klar. Ja, det er også lige om lidt, når den har været i skole. Altså, din skal jo også være i skole. Der er en, der trænede sin hydre op til at være en preteen. Okay. Hende her, hun har døbt sin Mirhorse Wing. Ja. Den hedder bare Hydra. Jeg er færdig med at være i skole. Du er også næsten færdig. Det er men rigtig godt. Men mangler du overhovedet noget for at klikke snart? Ja, to ting. Men kan du så ikke lige så godt bare gøre det? Nej, fordi jeg har nok kendskab til at vide, at det kommer til at tage lang tid. Nå, okay. Skal vi tage lang tid. Skal vi sidde her i skolen og lære, hvordan man gør? Ja, lad os det. Okay, så det vi gør. Du lærer. Er jeg lærer? Ja. Okay. Hej alle sammen, og velkommen til. I dag, så skal vi lære om, hvordan man klikker et æg i Adopt Me. Det du gør, det er, at du klikker på dit æg, trykker 3, hvorefter du trykker på 45 Robux. Skal jeg gøre det? Ja, jeg er i gang. Okay. Sidste æg. Vinder jeg, eller jeg har vundet? Men... Jeg fik en Sassy. Jeg fik også en Sassy. Det er faktisk, jeg mener, lidt skuffende, at vi fik så mange ens mænd. Men til gengæld er det ikke overhovedet ikke skuffende, når man får en Sasquatch. Altså, prøv lige at se den her. Altså, right er seriøst det bedste på den. Prøv at se, hvordan den svinger fra side til side, når man går. Altså, jeg er vild med den. Den er sød. Den er mega nice. Og ved I hvad, drenge og piger? I er også mega nice for at kigge med på den her video til enden. Hvis jeg kunne lide den, smid videoen et like. Husk selvfølgelig også at subscribe. Husk at tjekke Katrine ud. Vi lavede en tilsvarende challenge på hendes kanal. Hvordan den gik. Det vil jeg ikke afsløre, men I kan se det ved at finde ud af det. Eller I kan finde ud af det ved at se den. Og så er der ikke så meget andet, end at sige, at vi ses snart igen til en ny video. Hej hej.